Jo, vi skal jo gerne se, hvordan Claus laver massakre. Ja. Ikke særlig meget. Du skal have lidt mere her bagved. Råerne, de kigger næsten ud. Har du noget? Nej. Har du ikke noget batteri med? Nej, så prøv at sejle en gang. Der sker jo ikke noget. Det er Claus' ny Sea King. Hvis den kommer nu afsted. Ja, jeg holder den. Jeg skal lige slukke den fjerne.